Vi kørte fra Yosemite Park til San Francisco. Nu er vi indlogeret på Holiday Inn Hotel og nyder her udsigten over San Francisco. Her har vi to overnatninger, så der er tid til at se lidt på byen. Det bliver en aften, og vi skal ud og se på aftenlivet i byen. Næste dag regnede det, så vi besluttede at tage en tur med byens berømte kabelbane. Den blev bygget i 1873. Gaderne i San Francisco er meget stejle, så kablerne var nødvendige dengang. Kablet er skjult nede i den rille, vi kan se her midt imellem sporene. Det regnede stadigvæk, da vi havde ventet længe på at tage kabelbanen til Fisherman's Wharf, stoppede en stor limousine foran os. Han tilbød at køre os derhen for en rimelig betaling. Jeg skal også med. Ja, men det er du også. I er alt sammen inden for rammen. Jeg kan bare give mig kameraet igen. Ja, ja. Så kører vi. Det sjask regnede stadigvæk, så vi købte en stor tallerken seafood og tog en taxa hjem til hotellet. Vi overnattede i Monterey og fortsatte sydpå ad Route 1. Så kører vi af kystruten, som er landevej nummer 1. Sydpå. Fra San Francisco til Los Angeles. Og vi er så lige lidt syd fra San Francisco. Herinde ser vi Santa Cruz.
Vi står ved Fisherman's Wharf i Monterey. Og der er også en mægtig stor lystbådehavn. Thank you.
I Piedras Blancas fik vi øje på nogle dyr på stranden. Vi troede først, at det var døde dyr, men besluttede at stoppe og se nærmere på dem. De var absolut ikke døde, men det var en kæmpe koloni af hovedsageligt søelefanter, men også sæler. Søelefanterne er her kun få måneder af året, for at føde unger og give dem mælk. Resten af året svømmer de ude på de store dybder for at finde føde. Vi kunne læse, at de var begyndt at komme hertil i 1990. De første unger blev født her i 1992. Og 6 år senere var man op på 1200 unger om året. Normalt foretrækker søelefanter ubeboede øer. Men de føler sig åbenbart sikre her. Ja. Her har vi udsigten fra vores bord, da vi sad og spiste morgenmad i Ventura. Rundturen er nu ved at være slut. Vi kører det sidste stykke til Los Angeles. Så er vi tilbage i Los Angeles. Nærheden af lufthavnen. Og vores 14 dage